Så jeg forsker i samspillet mellem mennesker og landskaber i forhistorien. Og man kan sige, at der er ligesom to hovedspor i min forskning. Det ene er, at jeg kigger på store fælles landskaber, så det kan være græsningslandskaber, det kan være hedeområder, det kan være store højmoser, som man ofrede i igennem forhistorien. Og det andet ben, kan man sige, er, at jeg kigger på kollapset af de her landskaber eller store transformationer af dem. Så det kan for eksempel være, når de bliver indhegnet og udparcelleret. Ja, så vi bruger egentlig et hav af forskellige arkeologiske og naturvidenskabelige metoder, som vi kombinerer. Så det er sådan noget som C14-dateringer, som vi kombinerer med pollenanalyser, det kan være makrofossiler, for at kigge på, hvordan de her landskabsforandringer foregår. Og så bruger vi en del indsigter fra sociologien og antropologien, som vi egentlig bruger til at kigge på, hvad menneskets rolle er i de her processer. Sådan noget som kulturlandskabet, det er altså lige nu centrum for en række af de debatter, der handler om klimaforandringer og grøn omstilling. Vi skal til at have gang i sådan et kæmpestort system af både politiske beslutninger og teknologier, og landskabet kommer sandsynligvis til at være radikalt forandret bare om sådan 15-20 år. Og der kan man sige, at det er måske på tide, at vi også begynder at tænke på, hvad er det for en slags natur, vi gerne vil have, og hvordan sikrer vi os, at de her landskaber også er levedygtige, ikke bare om 20 år, når vi står med de der deadlines, vi har sat, men hvordan skaber vi faktisk en type landskaber, som vores børn og børnebørn også kommer til at trives med. Humanistisk forskning og arkeologisk forskning har ikke på noget tidspunkt været så aktuelt, som det er lige nu. Vi mangler sådan helt grundlæggende viden om, hvordan mennesker og natur kan være sammen på en meget mere hensigtsmæssig måde end i dag. Løsningen er derfor på mange af de problemer, vi står med lige nu, at vi bare hiver mennesker ud af ligningen eller hiver mennesker helt ud af landskaber. Spørgsmålet er, om vi ikke kan gøre det på en lidt anden måde. Og her sætter arkeologien og langtidsperspektivet, altså de problematikker, vi står i dag, i et helt særligt perspektiv. Går vi bare nogle få århundreder tilbage, så ser tingene altså typisk radikalt anderledes ud, end de gør i dag. Og det tror jeg, vi kan lære noget af.